Er den begyndt? Yes. Så kører du Hjulet. landing gear out. Ups. Yes, landing gear out. Ja. Okay. Så kontrollerer du lige lågporten. Okay. Yes. Super. Er den klar? Ja. Godt. Så kører lågporten op. Yes, super. Vi laver lige et kontroltjek af cockpittet. Okay. Åbn cockpit. 2 sekunder. Yep. Ups. Yes. Ser alt ud, som det skal? Kan du lige tjekke? Jamen, det ser fint ud. Ja, det gør det. Godt, så lukker du cockpittet. Godt. Yes. Så begynder vi at gøre klar til take-off. Så Okay. du har tilladelse til at starte motorerne. Yes. Så kontrollerer du lige flapsene og landing gear. Okay. Eller landing, de der flapsene og Ja. de andre. Kan de også? Yes, de virker også fint. Yes, godt. Alt er kontrolleret. Værsgo, take off. Okay. Ind over bjergene. Ui, sejt. Yes. Så lægger du an til landing. Så kører du hjulene op, når jeg er landing gear op. Rigtigt. Super. Landing gearet op. Yes, så er vi i cruising. Så cruiser vi. Yes. Og du har styr på flapsene. Perfekt. Flappy. Flappy, yes. Super. Gør klar til landing. Gør klar til landing. Så skal vi have Okay. landing gearet ud. Så får vi lige landing gear out. Ship. Ja, hold den lige stille, så man kan se. Yes, så er landing gearet out. Godt. Og så laver du en fin rundflyvning, og så lander du ind på landingsbanen. Yep. Flapsene. Perfekt. Så slukker vi Så motoren. stopper vi. Du må tillade til at stoppe motorerne. Yes. Så skal vi have tømt lastrummet. Okay. Åbn lågporten. Up. Åbne flapsen, er det rigtigt? Åbner lige lågporten. Yes. Lad os få lasten ud. Og hvad var det, der var i lasten? Det var en masse skrædderiblanding. Nej, ups. så bliver han glad. Luna. Undskyld. Perfekt. Så kan bliver glad for den. Jo. Yes. Nu må vi sende den ud til ham med flyet. Yes, det gør vi. Ja. Yes, tak herfra.